Og der er kommet en hilsen. Tillykke til jer. Jeg har også hørt, I spillede en ny sang på Skive sidste år. Scare Yourself hed den. Er det rigtigt? Og kan vi snart vente os en ny plade fra jer? For det vil da være The Invention of the Year. Nå, jo, vi har i gang med noget nyt der, og vi har regnet ud, at den kommer et sted mellem 1. august og juleaften. Mm. Okay. Jamen, det er jo meget præcist svaret, kan man sige. Det er lige deromkring. Mm. Og lad os lige starte med noget, fordi jeg ved, I har noget med. Og vi skal lige have en konkurrence i gang med det samme. Hvad er det her med? Vi har taget nogle trøjer med. Mm. Vi elsker at designe trøjer. Det her, det er de seneste designede trøjer. Meget pæne trøjer, der går til det meste i benklæder. Så det er simpelthen trøjer, man kan vinde. Yeah. Og hvordan kan man vinde dem? Hvilke spørgsmål skal man svare på? Det er sgu et godt spørgsmål. Ja, der må vi lige spørge dig. Hvad var det, vi aftalt? Ja, vi har ikke aftalt noget som helst. Vi har simpelthen ikke noget spørgsmål på ret. Vi kan da godt lige finde på et spørgsmål. Ryk et hurtigt spørgsmål. Kom. Hvad er klokken? Okay. Der er nogen, der brækker sig af filmen. Jeg skal have en spanning ind, tror jeg. Okay, hvad er klokken? Det er spørgsmålet i dagens konkurrence. Ved I, hvad klokken er, så er man den heldige ejer af et stik t-shirt. Der er faktisk 4 t-shirts i det hele, som bliver sendt afsted. Til den person, som mailer ind på rocksnabelag.dk og svarer på spørgsmålet, hvad er klokken? Lyser i mørket. For så er den anderledes, så er det meget klart. Ja, den har fået sådan pulver, sådan fluorescerende pulver i, og så lyser den også her. Det er sådan noget, der er lyser også. Og så når man spiller live i sådan en koncertsal i halen, så ser man bare sådan en bas, der ligesom bevæger sig i mørket. Alle numrene er født ud af hele det der Vigram-lort. Og det der med at lige pludselig røg tæppet væk på hele organisationen og alle dem, vi arbejder sammen med. Og hele den der totale, det hele væltet. Det er den frustration, eller det er den overraskelse af den, hey for helvede, ting er slet ikke, som vi troede, vi var. Hele den ting ligger i alle de sange, der er her nu. Er det okay, Level? Nej, det er lidt lukket, men okay. jeg kan høre det her. Okay, så bare kom i håb, hvor den stod. Den næste hedder Tis Tis. Det er faktisk ikke rigtigt, den hedder Tis Tis Tis. Tis Tis Tis, ja. Den er god. Den er rigtig farlig. Bliv lidt bange, tror jeg. Titelløs nummer. Tis Tis Tis. Det er det, det er nu. Nu ruller vi. Det er bare
dynamic, this piece of music. Är det något som är galet? Det är okej. And you are ready? Ja. Yep. Då kör ni. A broken brain with a shrill. To be as mad as it takes. To be a true saint. I give him no rest. It's a serious business. Abusing eyeing me is hurting me, the blisters on my tongue. Hear the same face shovel, a tiny smile, a taste of medicine. Here I know who I am, so do you, it just goes round and round and round. From leaving the toilet seat up and many crimes in between, it's a matter of how fast you may close the door to the past. Do, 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 do. Close the toilet door to the past. To be buried without your underwear. Isn't it cool? Det er jo alles skræk. To be buried without your underwear. Jeg venter på, at der kommer hul igennem, så man kan høre, om det lyder ordentligt. Så er vi på min egen helt stille måde. Med diplomatiets svære kunst. Prøv at få det til at lyde så godt som muligt. Uden at sove nogen følelser. I used to be made for the challenge. From a hero and monster to a great piece of shit. Ooh, I bet a good day to give it up. Prøv at høre her. Den sidste linje, fantastisk, ikke? Mm. Og så er der det her med News of North Alaska og alle de ting. Altså, det er jo sådan nogle ting, som... Det lyder godt. Mm. Og alt muligt. Men det der med great ways to lift, det altså, jeg ved jeg da godt, det er fordi, jeg skal finde også det der. Det ved jeg godt, men hvis du ser bort fra det, og kun tænker på, altså ikke tænker på mening, men mere tænker på, at det lyder fedt og ligger godt i munden. Jamen, det skal det og det vil jeg godt sige i starten af hele den her omgang, at det der med meningen og sådan noget, det synes jeg, vi skal skide lidt på. Ni ska ju spela snabbt, men kanske inte så snabbt. Okej? Okay. Ja! Okej! Okay. Ready? Yep. Go! So we mention the new stuff to keep me off your track. Now... Just to see how fast we close the door to the past. I used to be looking for a reason. I used some time to explain. And now I'm going too fast for conditions. Out of my lane, I lost the last chance to change. It's a good day to give it up, surrender. Yes, jeg drikker den hele lene dag. Men det er aggressiv cola. Push. Men hvad hedder det nu? Og sindssyge NASCAR. Det er sindssyge meget NASCAR. Nej, det gør man ikke. Over. We'll be right back.
så et eller andet en linje før det rimer på. To linjer. Prøv lige at agere, du er der nu. Det er jo bare at tage noget. Ja, ja. Ikke noget, jeg skal sidde og stresse over. Nej, det har jeg heller aldrig sagt. Trummorna är lite tyngre, lite stadigare va? På den här. Ska vi ta den? Vad ser du då? Jag tror bättre att lide den här. Den starter som inte så flott i varje fall. Det vill säga man har tvivlare med från starten. Den är sexy. Mm. Den är här? Ja. Vad är det med hår på? Den är, alltså den är inte... Den är farlig tycker jag. Lyssna, det är piss tavlet, det är beslutet, det är taget. Nej, det är fint. Det er dårligt fyldig. Det starter virkelig, virkelig tung kugleagtigt ud. Hvad så? Hvor er teksten? Hvad teksten handler om? Det er, it's a good day to give it up. Det er et bedste, der kan sige, I lost the last chance to change. Så, der er noget halv, hvad det er. Jeg måste dra til Finland! Jeg beder lige den anden sang. Og jeg synes bare, den hang sammen fra start til slut. Kom godt fra start. Kom godt ind i første omkvæd. Jeg tror ikke, det er, jeg tror ikke, det er trommeren, der kommer dårligt ind i første omkvæd. Jeg tror, det er noget guitar bassfejs. Det er sådan, det skal laves. Det kan ikke bare laves på skrivebordet. Det bliver lidt koldt. Koldt af. Sidste plade var en meget kold plade. Jeg vil ikke have det. Den blev lavet på skrivebordet. Ja. Nemlig. Ligesom min søn. Ja. Oh. Okay, any of that all? For you. Go. Svenske kaffe, at det hemmeligheden ligger i vandet, hvis man køber kaffe i Sverige og tager det med til Danmark og blander det med dansk vand, så smager det af jern, smager af skidt, men herovre med deres kalkholdige vand og kaffe, så går det op i en højere enhed, og det er ikke den sidste kande, jeg laver, det er helt sikkert.
Jeg er blevet rigtig glad for svensk kaffe, det er jeg. Så passer det sig selv. Favorit. Person favorit. Ja, det er jo det er den der hedder Lawrence of Arabia. Nå ja, også den er også god. Den der hedder nu Lawrence of Suburbia. Lawrence of Suburbia. Så er Lawrence of Suburbia, som er om der handler om en lille mand, som tager til og fra arbejde ud til Suburbia. Hvor er den på en der? Nej, på efterafkvædet. Det der kommer til at stå med bare med sang og guitar, tror jeg. Fire gange, og så over i C-stykket? Ja, det tror jeg, sådan tror jeg, det var. Kan du huske, og det tror jeg egentlig er godt. Det var hovedet i slutningen af andet afkvæd. Som du var en hænger, og du fortsatte med... Ja, og guitar vokal, og så laver vi... til tonemesteren. Den her har snedet sig ind. Ja, så lige snit ud. Bare spil af hele tiden i stedet. Er ni redo? Ja, ja. Jeg ved ikke, det der hul der. Hvor sagde du, jeg spørger? Jamen, jeg vil lige, fordi vi har lidt arrangements... jeg synes helt klart, at vi skal tage så langt et hul som muligt. Og så det der et, og så det der, og så over i C-stykket med det samme. Ikke? Og det er kortere og kortere. Efter Anna Unkved, så står H alene. Ja. Og så siger vi... Break. E-D. E-D, og så... Lige straight for blomsteren. På fuld fart, ikke? Ja, godt. Så er vi klar. Det er det, der er også, ja. Ja! Okay, rolling. Kan jeg huske, at jeg fik så ondt i hovedet af at synge Helve Selve sangene, så derfor så træk jeg i sympati på, og også lidt i Soft Dogs retning. Jeg fik så ondt i hovedet af at synge alt det heavy rock. Det har at gøre med, altså, hvor man er henne sådan aggressivitetsmæssigt, hvad man har lyst til at fyre af. Og der vil jeg sige, at lige pludselig var energien tilbage igen her med den her plade. Få fysikken tilbage i rocken. Det var en vigtig, vigtig ting. Så sidder man her ovenpå
teknologien, bruger teknologien som skriveunderlag, ikke? Kan du bedst lide at forfatte tekster i hånden? Jeg synes, når det kommer op på sådan en skærm, så mister det noget. Det er tekster, som jeg har skrevet ned til, som Jesper kan synge. Så der har han lavet en rettelse. Det må være noget politisk eller sexistisk, han ikke kunne stå indenfor. Hvad for noget mad skal vi så have, når vi lige har spillet lidt? Vi kan på Bombay og have et ordentligt læs. Det kunne man godt. Så det kunne være nu, man skulle gøre det. Man har tid til at smide. Kommer af i den dårlige luft, mens assistenten er. Så det ikke går ud over forhold til Henrik, da vi går småfiser. Hola. Okay. En, da, da, da. I studiet, han sagde, at vi kunne gå ned på en rigtig, rigtig øm indisk restaurant i går. Det skulle være rigtig god, så var den rigtig dårlig. Og så i dag, der spurgte vi igen en svensker om et godt sted at spise. Hvad har vi så nu? Nu kommer dobbelt. Koldt bolle. Jag tycker den har himla god känsla. Den håller, så vi håller den. Ja. Jag tycker det var en skön sväng. Det var helt bara lite ut av, krystet ut av. Du får gå och lägga det sist, kommer. Ja. Tack. I like it. Kan vi give det i... Og så skulle man hente den lidt frem. Ja, man skal spille den i vers, så man får det der... Ja. Men du gerne sådan et JJ Cale hyggeligt. Det synes jeg også godt nok også, det er. Og så får den engang Chris Isaac i omkvædet. Blue Hotel! Ah! 1. februar. Næste session. Med Henrik Ilbert. Hvorfor er det Henrik Ilbert? Michael Ilbert? Michael Ilbert. Michael Ilbert. Jamen, jeg har hørt et band på demoplan, så har jeg hørt, hvor håbløst det var. Så har jeg hørt ham producere det. Og så havde han både fanget viben i det, men også fået det til at gjort det forståeligt. Mm. Det var altså et rigtig godt stykke arbejde. Planen var ikke længere, at vi skulle bruge en uge med Henrik Lip. Og høre ganske godt tilfreds, men altså, man tror altid, at det kan blive bedre i starten, når man laver noget, der er så godt, så tænker man, ej, bliver det godt, når man laver det rigtigt. Sin stemmeskrue. Nej, den vil ikke. Øj, hvor er det irriterende, ikke? Så skal vi finde ud af, hvor stor den er, jo. 46. Tennis, har du en streng? Hvad tykkelse? 48.
Du har to røg. Tænk. Så er vi klar. Okay, tak Dennis. Ja tak, du må hilse de andre. Altså jeg havde virkelig lagt op til guden om at lade det nu ske i september. Det sker også. The God who always says no. Det er ikke amerikanernes skyld, vi starter den 29. Det er Ilbers Love Life. Det var amerikanernes skyld, at vi først skulle starte den 27. Ja. Så kommer Ilber pludselig i tanke om, at han har noget den 28. Ja, det er sådan noget producer-psykologi. Man skal bare tale grimt til bandet, fordi så... det er den eneste måde at få respekt, og så nogen ind i buret med dem. Da vi indspillede det her år, så sagde Hilbert, det var slet ikke noget, det ikke kunne spille. Men så har vi arbejdet bare med det, og prøvet at få det til at passe ind til resten af nummeret. Det er det sidste dag i morgen, faktisk. Så man kan sige, at vi når nok ikke at blive helt færdige med den her session her. Skulle snakke bullshit til min bankrådgiver her de sidste års tid. Hold da op. Vi kom med 13 helt perfekte hits i Polen og Østtyskland. Så vil du have, at vi skal sælge plader i Danmark og Sverige? Jeg er lige glad for det, I laver. Ja, det er faktisk vildt, at det er journalist på sin egen række. Mit rocknummer skal have en rock-solo. Men det er nogle fanfiole. Han er nogle... Han er meget grundig mand, og D&D-faner ville bare rigtig gerne lave den bedste D&D-plade, der nogensinde var. Og vi skrev nogle flere numre og lavede flere demoer, men så gik vi i gang med at lave pladen rigtigt. Og det blev så rigtigt, at man ikke kunne høre musikken for bare ting, der var rigtige. Okay, hvis det så ikke kan lade sig gøre med noget som helst, hvad så? Så går vi i studiet i januar og bliver færdige, når vi bliver færdige. Ja. Så så kan jeg godt fise af hele december. Ja. Godt. Kan I hygge jer? Så skal jeg lige have legnet nogle karate-timer og noget terapi op. Og jeg vil gerne arbejde. Det er bare fordi, det ikke bliver til noget, at det er vi frustreret. Fordi vi vælger de forkerte mennesker. Er der nogen, der synes, at vi alle fire tager op til Jødeborg mandag, tirsdag, onsdag og laver noget, er sindssygt? Jeg finder aldrig en ideel løsning, men altså, hvis der er... Vi har nu kommet tilbage til de demoer, for det op var det fedeste. Ja. Så går vi sgu bare hen til en helt simpel mand og laver pladen helt simpelt, så hurtigt som muligt. Det ville ikke være rart at kunne gøre det fra start til slut.
bum, færdig. Hurtigt ind og ud, tag et nummer af gangen simpelthen. Jeg er bare fuld af mavesyre, fordi vi har været igennem kræft med sidste års tid. Så må man lave en plan B, fordi ellers så kommer vi aldrig ud af vagten. Og så, at... Der er ikke rigtig nogen ibuprofen, vi er nødt til at gå i gang med. Så må jeg prøve at ringe til P3 og Lip, og før man kan strikke den sammen. Man kan jo ikke bygge videre på nogle bånd, som er lavet med en anden mand. Vi er nødt til at starte på en frisk. Jeg ringer til P3 nu og spørger, om der er overhovedet noget, man kan gøre. Det er Lars. Hej så. Det går ikke så godt. Ikke godt. Lunde. Det er den 1. december 2004. Lige nu på vej fra Malmø til Jødeborg. For et år siden var vi på vej fra Jødeborg til Malmø. Nu er vi fyret Michael Hilbert. Så er det godt. Og så er nedgangen der er helt i top. Er du virkelig? Skal vi ikke bare lave Horizon for fugle smager? Hvis man lavede Horizon nu, så kunne man have Scary Self til i aften. Og så hvis det var, at man kun lige kom til på, så havde vi Scary Self lige først ting in the morning. Det kan også være, at Scary Self den kræver så meget. Sådan skal vi tage nu, fordi de andre de spiller sig selv. Det er svært at sige. Den her troede vi jo absolut ikke ville holde problemer. Nej. Jeg synes, det er helt fantastisk, hvis vi kunne lave Horizon nu, og så skal jeg jo sætte bagefter. Jamen, vi er da godt på det. Hvis det er der skal gøre, så har vi en good sense of achievement. I stedet for at stå med skal jeg jo sætte igen kl. 22.00 i aften. Og tiden flakser derudad. Store med dårvinger. Fuck! Der er allerede gået et år, hvis jeg har lavet et break om i det her. Hvilken version kender ni for? Det første. Our first take. Yes. First takes. Yes, we love them. Borde alla vara första tagningar? Hela skivan? Ja. Så kan vi göra den på en vecka. Så er den også klaret. Det skulle da godt skære first take hele vejen, eller hvad? Nå, den der, ja, det var lige, du ved, kender du ikke den der med, man kæmper hele aften, altså first thing in the morning, så sidder den. Det er godt. Det her, det er altså, når vi spillede ens for et år siden heroppe. Så bare havde det 11 måneder siden, vi var, men det er præcis et år. Vi var jo i gang med Michael Hjulberg, ham der produceren der. Han kunne ikke lide halvdelen af vores numre, og den halvdelen jeg godt kunne lide, kunne vi ikke lide. Nå, okay, altså det er svært. Så var vi simpelthen lukket til. Vi er jo friske på hvad som helst. Vi er friske på at gå på fakirtæppe og alt det der, bare bestille fedt end det endelige. Ja. Vi ventede helt vildt lang tid på at komme i gang med ham, fordi han skulle have mange ting. Og så skulle vi lige skrive nogle flere numre, fordi han var ikke tilfreds med dem. Og så vi spilte faktisk næsten halvt år på at vente mere eller mindre på at komme i gang, ikke? Ja. Og så da vi kom i gang, så gik der 3 uger, så var det ikke rigtig for noget alligevel. Hvad gør I skal nu? Hvad har du? Spiller vi ind her. Spiller og synger, det er jo også lige. Producer er det. I'm ready. I'm
I'm ready, I'm ready, I'm ready. Gider ikke mere pres, ikke mere krise, ikke mere psykolog. Prøv at tage næste ind, det er jo det. Det er det songwriting session. Så er der her håndskrevne strøtanker. Har sikkert skrevet en linje om dagen, ikke? Så burde jeg være 50 år gammel. Så her for eksempel midt i alt, ikke? Så står der her Dirty Fairy Tale midt i det hele som en linje, ligesom. Og det er så gået hen og blevet en nummer. Det er meget sjovt. Dirty Fairy Tale handler lidt om, at det hele var jo som et eventyr. Og så viste det sig bare at være snavset. Det kan man godt sige er måske en rød tråd med hele det her. Det er det der med, at man bygger en facade op, og så man så rådner det inde bagved. Så er det tid til at prøve Scare Yourself af. Hvad så? Scare Yourself. Prøv at få den op at stå. Ja. Yeah. Scare Yourself. It's a good one. Yeah, it's very scary. Recepten er, at vi ikke rigtig har fundet en metode at gøre det på. Så vi prøver noget nyt med en anden lyd på trommerne. Nej, en samme lyd på guitaren, en ny lyd på trommerne. Ja, det låter rigtig bra. Det er nogle meget hyggelige trommer til Skye Yourself. Det er dejligt. Det var vi savnet længe. Man tager en kæmpe stor tromme. Putter nyt skind på. Og så hiver man alt ud derinde i. Ingen putter, ikke noget som helst. Det står bare. Og så runger den. Lille trommen stemmer rigtig højt op. Så får den der ding, metalliske lyd. Bing. Og tager man lige bare... De får bare lov til at ringe, alt hvad det lyste. Men lyden er jo sidst. Og ikke mindst. I fingrene. Så det er godt nok. Rigtig dejlig sound. Ja, fantastisk lyd. Hvad er det, vi skal gøre det? Bare lave fisen i vejen. Nej, det er soloen, den slår på fis. Bom, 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 bom. Lang tone. Og så hvor kommer vi... bom, bom, bom fra at sidde? Det kommer fra mig lavst. Vi laver bare en lang tone. Okay, så mig lavst. Bom, bom, bom. Og så lille bro. Mm. Du mener, det var jeg faldet ud, eller? Det var jeg fortsætter, vil jeg heller ikke kalde det sted. Jeg har lige optaget mig selv. Jamen det der godt, men bare sådan, det var markant, du der manglede noget. Ja, så bare det er også langt fisk, så ved du, hvad vi snakker. Ja, ja. Okay. På fisen. Godt. Lavst, lavede du ikke en god tom lille tomme før sidste omkød? Nogle gange? Vi mangler en eller anden lige der. Boom! På det sidste. Jo, der har bare lavet som trick, har bare lavet fire helt tørt til store tomklag. Okay. Så har vi den der. Kan man ikke falde en lille smule mere fra hinanden i den stille bro? Jo, det kan jeg sige godt. Jeg var slet ikke op optaget af, at jeg ville lave plade. Jeg var bare i gang med at spille. Stille bro der. Det blev lidt charge lige der, så gik den for hurtigt. Vi skal ind og lave igen. Ja, der til sidst. Men den er lækker. Det er fandt dig sammen. Lad os lave et par stykker. Vi skal i hvert fald gemme det her take her, fordi det kunne jeg godt kalde for en master. Det var mig.
skinlyd. Det er fantastisk. Og det er bedre end de to andre? Det synes jeg. Jeg lurer bare, jeg kørte det helt igennem. Det er bare sådan, at også lyd er ligesom bedre. Trommerne er, synes jeg, har ligesom virkelig god lyd. Det svinger virkelig dejligt første vers og første omkød af det der. Ikke? Så er der andet vers, andet bro og andet omkød. Ikke helt deroppe, men ikke noget, man lægger mærke til. Jeg har ikke lagt mærke til det. Det er bare rigtig dejligt. Filten ligger rigtig godt ned, den rammer virkelig den nye riff der. Mm. Det rammer bare virkelig begge gange. Rigtig tungt. Smæk nogle vokaler på den, og så kan den være på gaden med det. Siger ordentligt fisten. Altså, den der fisk, det har jo ikke noget. Det betyder jo ikke noget. Jeg vil næsten hellere sige kopper. Ja. Den kan jo bare lade være, og så skrue ned for den. Altså, det gør ikke noget. Det der er så tilbagelænet, der sker et eller andet. Vi sagtens lægge en ny guitar på, men den kunne man lade være. Uden noget. Massen forsvinder, og du spiller ikke rigtig noget tilfældigt eller sådan noget. Det lyder ikke godt. Og de der staff der, det skal ikke være. Men det er også det eneste, vi kan gøre. Det er jo den der format. Jeg har altid set, altså når Gud han laver en fejl, så er det ikke mig. Så er det Gud, der laver fejlen. Men den går Kop aldrig med på. Ja, man kan bare lade sig føre af skæbnen, og så se, hvad man ender i. Så må vi prøve at invitere Gud ind igen. Nej, for helvede. Skal prøve at få den til at feede? Fedt. Uncontrollable stuff. Yes, we've been waiting for that. No control. Fuck Pro Tools. Yes, fuck Pro Tools and leave lose control. Can you move the mic really close to your mouth? If you want to talk to me. Det er one-way communication, my friend. All right. I understand feedback. Yes. You just press record. Tell me when to press go and press record. Check the queue. Yeah. Yeah. Okay. Yeah. There we go. Mic. Start my all right. Little happy. Her. Sing your mind. Skære selv her også en anden inkarnation. What do I know? Den er gammel. Den er gammel? It's old shit. King of the throat. Linje. Så kan man få sin kaffe måske. Er det tø? Chip up against the wall. Fizz is wild. Nej. Inget tålamod. Nej. Bara stryk. Stryk, stress och panik. Stryk, stress och panik. Borde säga det till min fru. Stryk, stress och panik. Start the chorus one. Ja. Go. Try and get the best stuff we can here. We should start out strong, fresh face. And then go even strong. That's a big and then, yes, exactly. Okay, one more time. Alright, good. Okay, let's see what we're getting here. And one, two, three. This is the most important part of the whole thing. How
you're standing, because I'm happy with the lighting, I'm really happy with the location. Yeah. How you come across now is so everything. I'll change into some less gamache kind of trousers and then I'm ready. German sausage legs, okay. It's better with your legs apart, like a V, yeah. There we go. Okay. Fuck you, stains. Yeah. Fuck society. Okay, beautiful. Yes. It's good. Yeah. It's just darker a little bit. And I like this. So, I like this. Au natural. Bingo. Yeah, bingo. Scare yourself! Scare yourself! Scare yourself! Scare! Det er unfair, det der. Ja, det var unfair. Couldn't you growl it a little more? Scare yourself. Yeah. Sounds good. So. Scare yourself! Scare yourself! Scare yourself! Scare yourself! Scare yourself! Scare yourself! Drengerøn. Hvor gammel er I egentlig? Hvor gammel var det, I sagde, hva'? Kom. Jeg skal klappe af det. Så, om du kæft. Da vi gik og tænkte på, hvad vi skulle og hvad I skulle, og vi drømte om en helt bestemt plade, vi gerne ville have. Det er jo den plade, vi har fået nu, synes vi alle sammen. Og jeg ved, I har arbejdet stenhårdt for det. Jeg ved, hvad det er for en commitment, den har jeg set i så mange, mange år, og det lykkes endnu en gang. Det er helt fantastisk, så det skal I virkelig være stolte af. Så jeg vil bare sige skål, tillykke. Tak. Tak for det hårde arbejde. Tak for de gode ord. Vi gør, hvad vi kan. Flot. Skål. Tak. Skål. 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 Og hurra. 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 Det betyder kaffe. Jeg får lyst til at kaste med bold. Så kan du gøre det. Every break is good. Pladen er færdig. Videoen er færdig. The making of er næsten færdig. Jeg er færdig. Og vi er færdige. Og det er... Det er pisse godt. Jeg har det hele i sig. Blod, sidder og tårer, mine damer og herrer. Værsgod!